Den følgende film handler om terror. Vi vil nu berøre emnet terror og forfølge vores problemformulering. Denne film har vi selv produceret. God aften. Mit navn er Mads Wagner, og velkommen til denne aftens TV2 Live Nyheder. Vi starter ud med et indslag om et voldsomt terrorangreb i København. Og i denne anledning har vi dig, Finn Borg Andersen, PET's leder, med i studiet her til aften. God aften. God aften. Inden jeg forklarer yderligere om terrorangreb på Krudttønden, vil jeg lige starte med at forklare forskellen på en hadforbrydelse og terror, da nogle mener, at angrebet på Krudttønden kan defineres som begge. Terror er en forbrydelse med formål at skræmme en befolkning i alvorlig grad, eller at destabilisere eller ødelægge et lands eller en international organisations grundlæggende politiske, forfatningsmæssige, økonomiske eller samfundsmæssige strukturer. En hadforbrydelse er derimod, og jeg citerer fra straffelovens paragraf 81, hvis gerningen har baggrund i andres etniske oprindelse, tro, seksuelle orientering eller lignende, eller gerningen har baggrund i den forurettedes lovlige ytringer i den offentlige debat. Som sagt er der sket et terrorangreb i København. Dette fandt sted i dag kl. 15:30 i Indre By i København. Gerningsmanden blev set ved Østre Fælledtorv, hvor han var i retning mod Krudttønden. Han blev derefter set tage et gevær op af sin taske, hvorefter han smed det ved Serislevvej. I 2002 vedtog vores Folketing en antiterrorpakke, som indeholdte nye tiltag mod terrorisme. Det indebar en ny bestemmelse i straffeloven, også kendt som paragraf 114, der også indeholder en definition på begrebet terrorisme. Straffelovens paragraf 114 har følgende ordlyd. For terrorisme straffes med fængsel indtil på livstid den, som med forsæt til at skræmme en befolkning i alvorlig grad eller uretmæssigt at tvinge danske eller udenlandske offentlige myndigheder eller en international organisation til at foretage eller undlade at foretage en handling. Eller at destabilisere eller ødelægge et lands eller en international organisations grundlæggende politiske, forfatningsmæssige, økonomiske eller samfundsmæssige strukturer begår en eller flere af følgende handlinger, når handlingen i kraft af sin karakter eller den sammenhæng, hvor den begås, kan tilføje et land eller en international organisation alvorlig skade.